Vi skal til Norge, for i aften bliver det afgjort. Kan den norske statsminister Erna Solberg beholde posten de næste 4 år? Eller vil det lykkes udfordreren, Arbeiderpartiets Jonas Gahr Støre, og vippe hende af pinden og overtage landets mest magtfulde embede? Vel, for mig så har stabilitet været vigtig, at økonomien går bra i Norge. Ja, for mig har det været modsatte. Jeg ønsker et regeringsskifte, og da har jeg stemt på det parti, jeg tænker kan bidra til det. Valglokalerne lukker klokken 21, og kort efter kommer de første valgstedsmålinger. Men det kan trække ud med det endelige resultat, for alle stemmer skal tælles manuelt. Meningsmålingerne har spået meget tæt opgør mellem rød og blå blok, og valgkampen har især handlet om udlændingepolitik, den offentlige sektor, og hvad Norge gør, når olien slipper op. Jeg synes, det er vigtigt, at Norge bidrar mere, end det de gør nu, med den regering, vi har nu. Så jeg vil gerne have et skift. Og jeg synes, det er vigtigt med at satse mere på fornybar energi. I stedet for olie? Ja. Ja, god aften, Anna Gårdslev. Jeg ved, der bliver holdt rigtig meget øje med valgdeltagelsen i dag. Hvem er det, det er så vigtigt for? Især for de små partier, hvor nogle af dem ligger og vipper lige ned omkring spærregrænsen. Ja, der bliver der nok ekstra negle i dag, fordi det her kan ganske få stemmer afgøre, om de er inde i Stortinget, eller om de skal tilbringe de næste 4 år uden for Stortinget. Og når marginalerne er så små, ja, så kan det være ganske få stemmer, som afgør, om det bliver Arbejderpartiets Jonas Gahr Støre eller Højres Anna Solberg, der bliver i stand til at danne regering. Ja, og de her små partier, som altså ligger og vipper, som du siger, lige omkring spærregrænsen, hvad er det for en politisk betydning, de kan få efter valget i dag? Jamen, i en situation, hvor de to store partier ligger til mellem 25-30% af stemmerne hver, så er de dybt afhængige af, at de kan skabe nogle holdbare politiske koalitioner. Og lige nu, ja, så er der ingen, der ved, hvem de overhovedet skal til hver især at forhandle med, når valgresultatet ligger klart. Og så er der altså også det faktum, at forretningen Norge kører jo rigtig, rigtig fornuftigt lige nu, men der er ikke nogen tvivl om, at Norge nok får færre penge at rutte med de kommende år. Simpelthen fordi, at også her i landet bliver der flere ældre, og fordi på sigt, ja, så kan Norge ikke regne med at have de samme olieindtægter. Og nu er det jo ikke sådan, så penge køber alt, men penge køber politiske kompromiser. Og der er man altså i en situation, at den kommende regering, hvad enten det er en højre regering eller en arbejderpartiregering, ja, der bliver et stort og besværligt stykke arbejde, der skal gøres fremover.